Jens Hansen havde en bondegård. Det har Playmobil faktisk også, specifikt i Countryserien. Det kan du få lov at lege, lige som du har lyst til. Du vil nemlig få en helt stor bondegård for Playmobil-sættet, og så tænker I måske, hvad får man i sådan et sæt her? 80% genanvendt materiale, 182 dele, en ko, gris, en hund. Har du bare lyst til at hejse ting op? Stor fed grøn gran. Man kan få lov at lave lige den gård, man har lyst til. Så jeg tænker lidt på, om vi ikke skulle prøve at bygge mit univers. Nu prøver vi. Når man bygger Playmobil, så har man det her mega nemme værktøj med. Man kan lige klikke den rimelig hurtigt fast. Velkommen til min gård. 4 timer og en frokostpause senere. Den er sådan lidt funky. Så tænker du nok, hvor kan du købe sådan en gård herinde? Det kan du på kultip.dk. Gå ind og kig.